Her i Silkeborg har vi en One FM-aftale med Caverion. Aftalen er baseret på samarbejde hen imod partnerskab, hvor der er transparens. En aftale, hvor den økonomiske gevinst går til begge parter. En aftale, der er bundet op imod en stringent governance-struktur, der skal sikre, at problemstillinger bliver taget op i tide, og derved undgå at overskygge samarbejdet. Mit navn er Claus Weber. Jeg er Head of Facility Management i Danfoss Global Service og har blandt andet ansvaret for fabrikken her i Silkeborg. Danfoss er en verdensomspændende dansk-ejet og familieejet virksomhed, som er delt op i 3 store segmenter. Climate Solutions, Danfoss Power, Electronic and Drives, Danfoss Power Solution. Danfoss Global Service er en organisation, der går på tværs af Danfoss' segmenter. Vores ansvar er facility, herunder bygninger, bygningsvedligehold og forsyningssikkerhed. En virksomhed som Danfoss har jo hele tiden skiftende rapporteringsbehov, og her der ser jeg governance-strukturen samt SmartView som 2 rigtig gode værktøjer til at imødekomme det i en bred favn. Samarbejdet med den lokale site manager er meget tæt knyttet og baserer sig i stor udstrækning på en gensidig tillid. Caverion skaber værdi ved at aktivt være med til at drive processen omkring effektivitetsgains sammen med Danfoss.